Klaverfabrikken i Hillerød er en kulturinstitution, der blandt andet formidler kunst, teater, musik og viden til børn. I renæssanceåret 2006 inviterede vi skoleklasser til at medvirke i en interaktiv udstilling om renæssancen. I Hillerød ligger som bekendt Nordens største renæssanceslot, Frederiksborg Slot. Renæssancen er en tid, der blandt andet handler om prægtige slotte og kongemagt, men også om viden, udsyn og en ny livsopfattelse. Renæssance betyder genfødsel, og det er antikken og antikkens idealer, der genfødes. Mennesket kommer i centrum, verden og naturen skal udforskes, og i kunsten skal mennesket også være i centrum. I modsætning til middelalderen, hvor mennesket kun har værdi gennem sin gudstro, ikke som individ. I Klaverfabrikken har scenografen Thomas Kruse opbygget et interiør, som forestiller Oranienborg, Tycho Brahes lille slot på Hven, hvorfra han observerede planeternes gang over himlen. Thomas Kruse har også konstrueret en tidsmaskine, og gennem denne ankommer børnene til Hven og til år 1596. De bliver nu delt op i stænder. Det var jo et uhyre klassedelt samfund, men forskel på folk, som nutidens børn slet ikke forestiller sig. Børnene bliver iklædt renæssancetøj, tøj, som er historisk korrekt og syet på Klaverfabrikkens egen systue. De sidste 4 år er der blevet syet dragter, både til Renæssancefestival og til Tycho Brahe-udstillingen. Hele projektet har været undervejs i 2-3 år, og selve rollespillet har været opført hver dag i 4 måneder, så vi skønner, at ca. 2.500 børn og voksne har deltaget. Vores professionelle team skabte en ramme, en fortælling, hvor i børnene agerer. Når børnene er klædt om, samles de under stjernehimlen, og Tycho Brahes søster Sofia fortæller, at i dag, den 5. oktober 1596, er hendes bror taget til København for at hente penge til sin forskning hos den unge Christian 4. Mit navn er Johannes Prætentius, og jeg arbejder for Tycho Brahe nede i vores... At det er den visse... Og vi skal nu forberede et tafel, til han kommer hjem. Derefter fortælles der om Tycho Brahes observationer og hans videnskab. Adelsbørnene modtager undervisning i astronomi, dans og fægtning. Bønderne skal tærske, køkkenpigerne lave mad og gøjlerne optræde. Børnene får nu nøjagtige instruktioner om, hvad deres opgaver er, og arbejdet går i gang. Arbejdet med at forberede det store tafel ved Tycho Brahes hjemkomst. Og alkymi, det er læren om metallerne. Og han siger, alkymi, det er jordens astronomi.
spørge. Godt. Det er da mørkt billede.
Adelsbørnene modtager nu undervisning i Tycho Brahes Observatorium. Undervisning i astronomi, kemi og i Tycho Brahes verdensbillede. Snart vi er færdige med at være derovre, så bevæger vi os herover i stjernen og laver vores familie, der bor herovre. Lige så snart vi er færdige med at være derovre, så bevæger vi os herover i stjernen. Til slut samles børnene under stjernehimlen, hvor alle får overrakt et diplom. Et bevis på deres deltagelse i livet og læringen på Hven. Under hele forløbet har børnene været utrolig engagerede og opmærksomme. Men de har også været guidet af begejstrede og dygtige skuespillere. Du skal lære ikke at stå.